Procenten er stor. Ej. Wow. Man kunne lige se det hele. Okay. Vi cuttede lige. We are in Djurs Sommerland right now. Okay, hvad skal vi prøve i dag, Sohail? IDK. Okay, vi går Ved over du, til hvor meget den dragkongen koster? nu. Lad os lige gå hen til den. Kom. Vi går over til dragkongen nu. Skal vi løbe? Vi ses over ved dragkongen. Du ser det hele. Hej alle sammen, i dag er vi dragkongen. Du se der. Det sagde du lige før. Tigeren. Ja, tigeren. Så Sohail. Så er det tid til at skrige alt det du kan. Jeg gider ikke. Okay, Nej. today we are at Djurs Sommerland. We love you, Djurs Sommerland. Jeg tror vi dør nu. Nu skal vi over til Long Kong Expedition. Ses for Long Kong. Okay, nu skal vi på Long Kong, som min storebror han sagde. Han kan godt lide den her. Nej, jeg hader den. Tigeren er bedst. Kommenter. Og så skriv, hvad for en er bedst i Wild Asia. Yep. Ja, hvad er din? Ja, det er tigeren. Godt det var. Vores coaster, der står coaster dernede. Der er meget vand, og så er dem der om bagved, så vi kan ikke lige filme dem. Ikke filme dem. Fordi vi har ikke givet dem permission. Eller de har ikke givet os. Jeg fik... Ej, en elefant! For alle sammen. Faktisk, fun fact. Mig og min lillebror, vi kommer faktisk fra Asien. Jeg blev våd. Jeg blev våd. Undskyld alle sammen, skibet lige noget. Det ved jeg, at vi blev alle for våde. Ja, jeg gad ikke. Hvis vi ikke når filmen er færdig, det er fordi, at så ses vi bare et part 2, hvor vi prøver igen. Så må vi bare sige, at vi ses i part 2. Yep.